det, Lili? Hov, hvad er det? Taget en video sidst, men der er jo sket lidt siden sidste video, som I nok kan se på Instagram og på min blog, er vi jo blevet et mere. Ham her, den lille fyr, kom endelig til verden den 15. juni. Vi er så lykkelige og glade for, at det lige blev ham. Han er så sød og dejlig. Vi føler os meget heldige. Han er 5 uger nu, så der er sket lidt de sidste 5 uger, må jeg sige. Det er noget af en omvæltning at blive en familie på 4. Dejligt og fantastisk og mega udfordrende, og vi skal lige lære, hvordan man gør det hele, men det går nu meget fint, sådan alt i alt. Men lad os bare sige det sådan, at det har taget mig næsten 3 timer overhovedet at komme i gang med den her video, fordi det kan være lidt en udfordring at få 2 børn til at sove, og så er den ene sulten, og den anden skriger. Men nu sover han, og Christoffer er gået med Lily, så nu prøver vi lige at se, om det kan lade sig gøre. Men jeg optager den her video for at fortælle jer om min fødsel. I er nemlig rigtig mange, der spurgte ind til, hvordan det hele foregik, hvor hurtigt det gik, hvordan oplevelsen var. Og vi har faktisk optaget nogle klip fra dagen, som jeg kommer til at vise jer i løbet af den her video. Nu må vi se, om jeg husker det hele, men lad os bare prøve at se at komme i gang. Det hele startede faktisk, efter vi havde været til sommerfest i Lillys vuggestue. Som nogle af jer måske allerede ved, så gik mit band også med Lilly, da vi var til bryllup. Så jeg har åbenbart børn, der gerne vil ud, når der er fest. Klokken er nu lidt over 5, og jeg har været vågen sådan siden klokken 2 cirka, fordi det virker som om, der er en, der gerne vil ud. Jeg har gået 6 dage over termin nu i forhold til jordemoderens beregning. I forhold til min egen havde jeg termin for 2 dage siden, men det startede sådan så småt i går aftes. Efter vi havde været til fest i vuggestuen, kunne jeg godt mærke, at V'erne begyndte at nive lidt, eller plukvejer begyndte at nive lidt. Og så tænkte jeg bare sådan, at det er nok noget, der går i sig selv igen, for det var ikke så kraftigt. Men i løbet af natten er jeg så taget lidt til og kommer nu med 3-4 minutters mellemrum. Så det er lidt spændende. Det er helt vildt at tænke på, at vi formentlig i dag bliver en familie på 4. Jeg er så spændt på det hele. Og Christoffer sidder og tager tid, mens han spiser morgenmad. Gå ned og være sulten til fødslen. Forberedt. Vel forberedt. Jeg har ikke rigtig lyst til så meget. Jeg er blevet tvunget til at spise sådan en halv banan her. Det var også det. Så kommer med 2,5 minutters mellemrum lige i øjeblikket. Men var kun 30 sekunder, så må holde ud lidt endnu herhjemme. Så må se, hvornår at, vi skal ringe til fødemodtagelsen. Og så tænkte jeg bare, kunne vi ikke godt lige trække den lidt endnu, fordi Lily var ikke vågnet. Hun vågner normalt først klokken mellem 7 og 8, og hun skal over til min søster passes, og jeg synes bare, det kunne være perfekt, hvis det var, hun lige kunne nå at vågne på et lidt mere behageligt tidspunkt end der midt om natten. Så jeg lagde mig ind i seng igen og prøvede ligesom bare at holde det ud vejerne. Det var ikke sådan så slemt, at jeg ikke kunne være i det på det tidspunkt. Jeg havde ingen idé om, hvor langt jeg ligesom var i fødslen på det tidspunkt. Jeg følte ikke, at det var tæt på. Fødslen med Lily varede 24 timer, så jeg forventede ikke, det vil gå super stærkt heller den her gang. Så jeg tænkte også, at vi skal jo alligevel have nogle timer hjemme. Jeg kan lige så godt prøve at trække den lidt endnu, før at vi ringer til min søster, som skulle passe Lily. Fordi hun skulle heller ikke vækkes unødigt, tænkte jeg. Så da klokken var cirka 6, der vågnede Lily. Jeg tror, hun vågnede af, at Christoffer og jeg snakkede. Og jeg trak vejret helt vildt hurtigt. Og ja, hun kunne godt høre, at der var sådan et, at vi rumsterede lidt, tror jeg. Hej, skat. Godmorgen, lille mus. Kommer du også sige godmorgen til mor? Ja. Yeah. Ja. Yeah. Hej, skat. Har du sovet godt? Ja. Yeah. Det var dejligt her. Og en banan. Og en banan. En banan? Ja. Yeah. Vil du gerne have lidt banan? Ja. Yeah. Ja. Yeah. Har du lige overtaget mors banan? Ja. Yeah. Ja. Yeah. Jeg tror, lillebror kommer i dag. Ja. Yeah. Jeg har lige lagt mig her for at slappe lidt af mellem V'erne. Det er lidt svært. Vi begynder at nive en hel del. Og lige at stoppe ud og spise morgenmad.
Og der ringede jeg så til min søster. Lige da jeg havde haft en V, skyndte jeg mig at ringe, så vidste jeg, at jeg havde lige 2-3 minutter. På det tidspunkt var der, ja, 2-3 minutter mellem V'erne. Og så var jeg sådan, det er nu. Må vi komme over, eller må Christoffer ikke vi? For guds skyld, jeg kunne ikke gå nogen steder. Men kan Christoffer komme over med Lille her om lidt? Og hun var bare sådan, ja selvfølgelig. Og der spurgte hun mig sådan, hvor slemt er det lige nu? Kan du holde det ud? Og der fortalte jeg hende, at det gjorde virkelig ondt, men jeg kunne godt bære i det. Og der var klokken vel 6:10, da jeg ringede til hende. Og der var jeg totalt uvidende om, at jeg kom til at føde inden for ganske få timer på det tidspunkt. Jeg bliver sådan helt rørt, når jeg tænker på det. Det var virkelig en stor oplevelse igen. Vi er ikke engang nået til det store øjeblik endnu. Men der, jeg følte stadig, at jeg havde sådan rimelig meget overskud på det tidspunkt. Selvom vejerne gjorde rimelig ondt, så altså, kunne jeg godt stå op og lige sige godmorgen til Lily. Og sådan, så Christoffer gav hende noget morgenmad, og så gik han over med hende til min søster. Far, jeg har jakke på. Hvor er fars jakke henne? Væk. Den væk, jeg tror, vi kan finde en jakke herinde. Jeg må se det, jeg skal også have jakke på. Ja! Så har vi jakke på. Jippi! Hvor er det, mor? Ses vi senere? Nå, mor for kammer. Elsker dig, skat. Tænk, når vi ses igen, så er du blevet storesøster. Ja. Ej, det er så spændende. Skal vi hilse på lillebror? Ja. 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 Kan du hilse moster? Ja. Og da han kom tilbage, der var klokken nok 6:15, og der ringede jeg så til fødemodtagelsen og fortalte dem, hvordan situationen var. Men jeg sagde også, at jeg ved ikke rigtig, hvor langt jeg er, selvom jeg prøvede det før. Så synes jeg, det er enormt svært at vurdere, om vi skal komme nu. Det er Christina Duholm. Hej. Jeg ringer, fordi jeg har fået V'er. De kommer med sådan cirka 3 minutters mellemrum, men varer kun 30 sekunder. Og de var bare sådan, har virkelig stille. I kommer bare. Totalt sjældent, det sker på Rigshospitalet, at de ikke har travlt. Men de var bare sådan, I kommer bare nu. Så ser vi på det. Er du okay, skat? Det gør vi lige plads. Eftervand. Ja, det skal vi kører på hospitalet nu. Ja. Ja, så er helt glemt, hvordan det gør. Det kan nok gå. We can do it. We can do it. Ja, vi nåede ikke lige så langt her. Vi holder lige pause på trappen. Det er skidegodt, skat. Du er mega sej. Puh, jeg tror, du kan til bilen. Man kommer ikke til. Vi har. Og stopper selv mig af på en bænk herovre. Vi var der cirka 20 minutter i 8. Jeg kan huske, da vi kørte derhen, så sagde jeg til Christoffer, jeg er lidt bange for, at vi kommer derhen, og så siger de bare, du er nødt til at tage hjem igen. Du er slet ikke langt nok i fødsel, og det kunne jeg bare slet ikke overskue, hvis det var rigtigt. For det gjorde altså virkelig ondt på det tidspunkt. Da vi så kom ind, blev jeg undersøgt, og der sagde de, at jeg var allerede omkring 7 cm åben. Og det var fuldstændig vildt. Det havde jeg slet ikke regnet med. Det var gået vildt stærkt, følte jeg, fordi det havde jo ikke gjort sådan hjernedødt ondt i særlig lang tid. Jeg følte heller ikke, at vi havde sådan nået toppen i forhold til, hvor ondt jeg kan huske, det gjorde med Lili. Og jordmoren sagde, at jeg gør en fødestue klar, og jeg var så lettet over, at vi var så langt allerede, men man ved jo aldrig, hvor lang tid det sidste stykke kan tage. Så jeg forberedte mig på, at vi i hvert fald vil være der en del timer endnu. Vi er lige kommet ind på hospitalet, og jeg er nu 6-7 cm åben, så nu får vi en fødestue. Yes! Ja, men så. Ej, det er perfekt. Det brygtede vi lidt. Men de kommer virkelig tit ved jer nu. Håber, det går stærkt. Ja. 2 timer. Bum. Ude. Hvor er klokken nu? Den er 20 minutter i 8. 20 minutter, okay. Ej, det kommer ikke til. De gjorde klar, og jordmoren spurgte mig sådan, kunne du tænke dig at komme i badekar? Fordi det havde jeg skrevet på min ønskeliste til jordmoren. Så siger jeg bare sådan, men hvor langt tror du, jeg er? Fordi jeg følte på en måde, at der var noget, der pressede på allerede. Og da hun var ved at undersøge mig, sagde hun til mig, ja, du kan nok kun nå et fodbad. Jeg tror, han kommer snart. Og jeg var bare sådan, snart? Jeg er jo lige kommet. Og derfra gik det bare stærkt. Jeg fik lagt et lavement. Det er måske virkelig ikke noget, man taler om. Og nu sidder jeg så og taler med det for åben skærm for hvad? 100-200.000 mennesker.
Men det er bare for ikke at gøre alt fuldstændig rosenrødt. Det får man altså gjort for ikke at få opføring ud over det hele, når man føder. Og det er der jo ikke rigtig nogen, der har lyst til. Så var jeg bare sådan, det vil jeg nå at have, det skal jeg nå at have. Og jordmoren var sådan, så skal det gå stærkt. Jeg kunne godt mærke, at det pressede sig mere og mere på det der hoved, hans hoved, der bare gerne ville ud. Jeg følte faktisk allerede på det tidspunkt, jeg havde pressetrang, selvom at vi stort set lige var kommet. Og på det tidspunkt var vandet stadigvæk ikke gået. Det var en mærkelig fornemmelse, fordi det føltes helt vildt meget, som om jeg skulle tisse. Selvom jeg gik ud og tissede, så hjalp det bare ikke. Og der fortalte jordmoren mig så, at det er fordi hovedet trykkede på blæren, så det er meget normalt, at vandet ikke er gået. Jeg har gået til noget, der hedder smertefri fødsel med Lilly, og det er sådan, hvor du lærer sådan en overfladisk vejrtrækning, der hedder labovejrtrækning. Det er sådan lidt hurtigt, og det gør så, at man ikke trykker så meget ned på livmoderen, så det skulle gøre mindre ondt. Tro mig, det gjorde ondt nok. Men hvis man gør det rigtig hurtigt, fungerer det jo lidt ligesom at gispe. Og min jordmor var sådan, det er som om du holder tilbage. Måske skal du bare prøve at presse med næste gang, ved du får en V. Og der følte jeg mig faktisk ikke rigtig klar til at skulle føde endnu. Jeg tror, det var derfor, jeg kom til at trække vejret så overfladisk hele tiden. Fordi jeg nok automatisk holdt lidt tilbage. Fordi jeg følte bare ikke, det skulle være... Jeg følte ikke, det var nu. Eller sådan, og det var det jo. Men... Og der sagde hun, jeg tror, han er ude inden for 20 minutter. Jeg var bare sådan, 20 minutter? Are you kidding me? Jeg tager lige ham. På det tidspunkt lå jeg ligesom på ryggen, og der var min jordmor sådan, kunne du ikke prøve at vende dig om? Så det endte med, at jeg stod sådan på albuer og på knæ op ad sengen. Det skulle være bedre for, at man ikke sådan bristede. Og jeg var sådan, det vil jeg da gerne undgå. Og så var hun bare sådan, nu er det nu. Nu presser du bare igennem. Jeg følte mig stadig ikke helt klar, men så var det bare sådan, han skulle jo ud. Jeg synes ikke, den der pressetræng var så stor længere. Men lige havde jeg overhovedet ikke nogen, så det var ligesom om, at det kroppen hjalp ikke så meget til. Og da hun sagde ligesom, at nu er det nu, nu skal du virkelig bare presse til, der gav jeg den virkelig alt, jeg overhovedet havde. Altså, det var sådan, jeg helt havde blodsprængninger i huden efterfølgende. Og der kunne jeg godt mærke, at nu var jeg også selv nået til et punkt, hvor nu skulle han bare ud. Og det gjorde så ondt. Det gjorde det bare. Altså, shit, hvor gør det ondt at føde barn. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Men det er alligevel også sådan en smerte, der giver mening, fordi der kommer noget godt ud af det. Det er ikke ligesom at falde og slå sig på sin cykel. Det er virkelig stort, altså sejt, og man føler sig som den vildeste powerwoman bagefter. Og da vi når til det øjeblik, hvor han er ved at blive født, så siger jordmoren, prøv lige at bukke dig ned og tage fat i ham. Og det var ikke noget, der var planlagt, eller vi havde talt om, eller det hele var bare gået så stærkt. Og i det, han kommer ud, så tager jeg sig selv imod ham. Det var virkelig et stort øjeblik, at han endelig var her. Uanset hvor mange børn man får, så tror jeg bare, at det øjeblik er kæmpestort. Det øjeblik, man har ventet på i 9 måneder, det sker endelig. Så kom han endelig til mig. You had me at hello. Cause where you go is where I go. Han er så sød. Og vi er meget glade. Det gik så hurtigt fra, at vi fik en fødestue til han var ude. Altså, hvad tog det? Ja, en time og 20 minutter eller sådan noget. Fra vi ankom. På det gik hospital. Så lynstærkt. Og der er ro på herinde. De siger, at de har haft en af de mest stille aftener eller nætter her på Rigshospitalet. Så vi har fået prinsessestuen. Her var alle de kongelige føde. Ser sådan her ud. Kæmpe badekar. Sådan der. Så, du har ikke noget at prøve. Nej, det gør det meget fedt at prøve det der kæmpe badekar. Ej, vi er så lettet og glade, at han endelig er her. 6 dage over til min, men lige på sin fødselsdag. Så sød. Det er helt vildt, at vi får ham med hjem. Jeg synes, det er vildt at tænke på, at han har ligget i min mave. Han er da alligevel temmelig stor. Også en stor mave til sidst. Ja. Jeg skal lige huske at sætte blad på det der træ. Nå ja. Der er sådan et træ, man kan sætte små blade på, når man har fået et barn. Så det skal vi gerne køre hjem. Ja, jeg skal gøre det. Hej, hej, prinsessestuen. Nå, hvor skal det sidde henne? Så har I det sådan en sød idé. Så alle de lysegrønne er papirer, og de mørkegrønne er for drengen. Og jeg er så taknemmelig og glad for, at det gik så godt og hurtigt. Jeg følte ikke engang, det havde været så slemt undervejs, mens jeg havde været derhjemme. Så det var meget intensivt til sidst.
Men alt i alt en ret kort fødsel. Jeg kan huske det øjeblik, han bliver født. Jeg tænker, gud, kan det være så nemt at føde i forhold til sidste gang, hvor det havde taget døgn, og jeg havde været mega træt. Smerterne var faktisk også værre første gang, synes jeg. Veerne var værre. Jeg bristede ikke den her gang, for at være ærlig. Det var meget nemmere at komme sig bagefter. Nu han er 5 uger, føler jeg efterhånden, jeg vil være mig selv igen. Det gjorde virkelig en forskel for mig, tror jeg, at jeg var veludviklet, da fødslen startede. Det kan jeg ikke understrege nok. Jeg tror virkelig, det var det, der gjorde Lillys fødsel så langtrukken. Det var, at min krop var bare alt for udkørt. Men vi er så glade og taknemmelige for ham her og hans søster. Og jeg er så lettet over det overstået. Ikke at være gravid mere. Jeg var ved at være lidt træt af det sidste, må jeg indrømme. Men det var altså fortællingen om min fødsel af ham her, den lille fyr, som stadig ikke har noget navn. Ej, det er helt pinligt, at jeg ikke sådan kan fortælle jer, hvad han skal hedde. Jeg synes, det er lidt irriterende, at vi ikke har besluttet os for et navn endnu. Men I er så mange, der spørger på Instagram og på bloggen. Og sandheden er, at vi har altså ikke kunne beslutte os mellem de to navne, der er vores favoritter. Så lige nu hedder han bare lidt begge dele. Men altså, vi skal snart tage en beslutning. Men tak fordi I kiggede med, og vi ses bare i næste video.